Det her billede, det hedder Skovturen. Det var en herlig dag. Solen skinnede og lokkede alle mennesker udenfor. Familien Hansen havde pakket en god frokostkurv. Og på vejen hentede de svigermor, der havde bagt småkager. Lita Ida havde lige fået en ny dukkevogn. Og hvis ikke hun fik lov at tage den med, så ville hun bare hellere blive hjemme. Da de fik bredt tæppet ud og anrettet maden, var Sebastian pludselig væk. Men de kunne høre ham græde. Han var klatret op i et træ og kunne ikke selv komme ned. Hvad laver du deroppe, siger far. Jeg ville bare kigge efter, om fuglene havde æg i reden. Imens cyklede Karsten og Susanne forbi på deres nye tandem. Karen og Peter havde sat sig godt til rette på den hvide bæk, og imens de solede sig, kiggede deres hund Vaps misundeligt på de to andre hunde, der var blevet forelsket hinanden. Bus 118 kørte langs med den lille sø. Chaufføren sukkede. Bare det var mig, der havde fri, så ville jeg også sejle en lille tur. Og inden vi slutter det billede, vil jeg godt fortælle, at der er helgardering, fordi det er et cykelbillede, så rammen den er lavet af en cykelslange.